Solsikke, solsikke, kik den anden vej. Hvorfor skal du altid stå og kigge efter mig? Den lokale musiker og korleder Nikolaj Skåning er i gang med at oprette et nyt børnekor i Boholte Kirke. Tirsdag den 31. august mellem kl. 16 og 18 afholdes der audition i Boholte Kirke for alle børn mellem 8 og 12 år. Og det gør vi simpelthen for, at vi sikrer fødekæden. Vi har et ungdomskor her i kirken fra 13 til 20, tror jeg. Men der er simpelthen behov for, at børn tidligere kan komme i gang med at synge. Så derfor har vi valgt at oprette et børnekor. I østen stiger solen op og spreder guld på sky. Går over hav og bjerge top og op. Jamen børn er jo smadret glade for at synge i kor. De har bare ikke så mange steder at gå hen, og det er rigtig godt og sundt for børn at synge i kor. Talrige undersøgelser viser jo, at det er noget, der fremmer indlæringen i skolen, hvis man understøtter det med sang og musik. Så behovet er der bestemt. Har du erfaring med børnekor fra tidligere? Ja, det har jeg. Jeg har haft kirkekor i Bjæverskov i 11 år, og nu har jeg kirkekor i Hårlev, hvor jeg selv er organist. Har det på 4 år. Så har jeg spillet til ungdomskoret herovre i kirken flere gange, akkompagneret til koncerter. Jeg har voksenkor i musikskolen, jeg har kor inde i København, så jeg har en hel masse korerfaring at komme med. Hvordan kan det være, at du gerne vil synge i kor? Det er fordi, jeg har også gået til kor sammen med Jan, og han var altså ret god til at spille klaver og sådan noget. Og så ville jeg gerne gå til kor, fordi min mor sagde, at jeg skulle til kor. Hvad er det, der er godt ved at synge i kor? Kan du prøve at forklare det? Ja, jeg kan godt lide at synge og sådan noget. Og så kan jeg godt lide at... Og nogle gange synger jeg og spiller på guitar. Det kan jeg også godt lide. Har du prøvet at synge i kor før? Ja, jeg har gået til noget op på vores skole, der hedder skolekor. Ellers har jeg ikke, men jeg vil godt gå til det. Hvad er det, hvad forventer du af sådan at det at synge i kor? Altså, jeg forventer, at det er sjovt, og jeg kan godt lide at synge. Og i østen stiger solen op og spreder. Hvad er det for sange, som børnene så skal synge? Jamen, Sigurd Barrett, han har jo udgivet et nyt materiale, der hedder Sigurd Barrett fortæller bibelhistorier, hvor han har udvalgt 24 historier fra Bibelen, 12 fra det nye testamente og 12 fra det gamle testamente. Og det har han, så har han skrevet sange, skrevet tekst og sat det i musik. Og det er blandt andet nogle af de sange, vi skal beskæftige os med her i børnegården. Det er oplagt, det er ørehængere, det er sindssygt ørefaldende, vi er over i den rytmiske afdeling. Udover det, så skal vi selvfølgelig også synge alle mulige andre sange, årstidens sange og sjove sange, lidt salmer vil det også være, fordi koret skal blandt andet medvirke til julekoncerten her i kirken, og der vil være en forårskoncert, de også skal medvirke til. Solsikker.